Der er det vigtigt at understrege, at når vi taler om liv, så ved vi jo ikke, hvad forskellen er på levende og døde ting. Vi ved ikke, hvad det vil sige, at noget er levende og noget er dødt. Og det er derfor grundlæggende set, at vi prøver at finde liv andre steder i universet. Det er for at prøve at se, om det liv andre steder ligner livet her på jorden. Hvis det gør det, jamen, så kan der være noget, der taler for, at så er liv et naturligt produkt i universet, som bliver lavet på samme måde hver gang. Men det ved vi ikke, så vores udgangspunkt det er i virkeligheden at sige, okay, lad os starte med at prøve at lede efter det liv, vi kender her på jorden. Jamen, altså, jeg tror, noget af det handler om vores selvforståelse. Altså, at vi er alene i universet. Jeg tror, hvis du gik ud på gaden og spurgte 100 mennesker, så tror jeg, de fleste vil sige, nej, det er vi ikke. Fordi det er svært at forestille sig et univers, der er meget, meget stort, måske uendeligt stort, hvor der så ikke findes liv andre steder. Tror I, at der findes liv i rummet udover os? Ja, måske nogle aliens, tror jeg. Det kommer ind på, hvad man ser på livet, men altså, ja, det tror jeg faktisk. Nej. We have so many kinds of humans, isn't it? I mean, we're all the same spirit and the same brain and the same biology. Are there life in space or not? Yes or no? Yes, yes. To confirm, yes. Certainly in some distant place, in also a biological form, simply because the space is so vast. Meteoritten er lidt i stil med denne her. Det er altså også noget af det primitive materiale fra solsystemets oprindelse. Den indeholder faktisk aminosyre, og så tænker man måske straks, det er jo noget med, at den indeholder også aminosyre, så det har med liv at gøre. Det har det nok ikke. Det er aminosyre, som er dannet i det tidlige solsystem, i den gas, som kredser omkring solen. Så det har ikke noget med liv at gøre. Ikke andet end man kan sige, at det dumpede altså også ned på jorden, dengang den var helt ung, dengang livet opstod. Så når vi er blevet bombarderet med noget materiale, som indeholder aminosyre, som trods alt er et skridt på vejen til liv, så kan det godt have hjulpet til, fordi det simpelthen har lavet den kemi, der skulle til for at lave de første primitive organismer. Det kunne man forestille sig. Ja, det kan godt være, at der er nogle astronomer på andre planeter i universet, der har kigget ned på jorden og sagt, der er ilt i atmosfæren på den der planet, det må være beboelig. Og så har de måske 5.000 år sendt radiosignaler, der er ikke nogen, der har svaret. De stopper så i år 1850, ikke? Inden man for alvor begynder at opfinde noget, der har noget som helst med radioteknologi at gøre, og siger, nu gider vi simpelthen ikke sende signalerne mere til den der planet, der er åbenbart ikke intelligent liv. Timing spiller en helt afgørende rolle i det her spil her. Men hvis vi finder liv i solsystemet, så er det formentlig primitivt liv i form af mikrober og bakterier. Hvordan tror du så, det ser ud? Jamen, jeg tror faktisk ikke, det ser ud som os. Altså, 4 øjne, 3 øjne. Jeg tror, det er mere det sådan helt anderledes. Det er svært at sige, hvordan, men jeg tror bare, det er helt anderledes. Grønne. Ja, noget i denne stil. Er det ikke sådan det? Så det er sådan det, men jeg tror ikke sådan, der findes mennesker på andre planeter. Nej. Tror jeg ikke. Synligt. Så en eller anden form for fotosyntese liv, tror jeg, der er. Jo, men hvis ikke du har den evne til genetisk variation, så vil du være fastlåst i forhold til, hvis dit miljø det forandrer sig, så vil du ikke kunne tilpasse dig til miljøet, og så vil du uddø. Så den genetiske variation og i virkeligheden Darwins evolution med survival of the fittest, gør jo, at du er nødt til at være i stand til at tilpasse dig dit miljø, udnytte de nicher, der måtte være i økosystemet, for at kunne gøre det. Så evolutionen, det vil være, kan man sige, en vigtig forudsætning for, at du som liv er i stand til at klare skæren. Enten så skal du som udgangspunkt være så robust, du kan klare hvad som helst. Og man kan sige, at mange bakterier, de er jo kendetegnet ved, at de er meget mindre sårbare end mere udviklede organismer. Altså vi er jo meget mere sårbare end en bakterie, fordi vi må helst ikke få det for varmt eller for koldt. Vi skal huske at drikke vand, og vi kan blive ked af det, og det kan vi dø af i værste fald, ikke? En bakterie, den kan klare langt stærkere belastninger. Så enten så skal man være meget, meget simpel og meget, meget robust, eller også så skal man være virkelig god til at kunne tilpasse sig og ændre sig, sådan hvis når ens miljø og ens omgivelser ændrer sig, at så kan man ændre sig med.